strenge søde klang. Og løfte, så jeg glemmer rent en uro ved min sang. Så al min frygt forlader mig den korte stund du Traditionen tro, når det gælder danske musicals og forestillinger med musik, er det Sebastian, der står bag. Her i samarbejde med Moonjam. Altså, jeg tror aldrig, at jeg har været så usikker på noget som på netop på Aladdin. Og det har jo noget at gøre med at det var svært at finde ud af i starten, hvad det skulle være. Altså, skulle det være en musical, eller skulle det bare være nogle enkelte sange, som kom nogle naturlige steder? Eller hvordan skulle jeg i det hele taget lægge mig i forhold til øens lærer? Har været et meget stort problem, og meget bremsende, sådan set, for mig. Fordi det er klart, der er stor forskel på at skulle forholde sig til nogle vers, der er skrevet for 200 år siden, og så prøve at inkorporere det. Det har jeg så forsøgt nogle enkelte steder, men i det hele taget, hvordan blev stilen, hvordan blev spillestilen? Blev det de lange proklamationer, som har været stilen i teaterstykket, når den sådan igennem århundrede har været opført på Det Kongelige? Var det det, der var stilen, eller blev det moderne sprog og alt det der? Ikke? Og det har faktisk været meget vanskeligt at forholde sig til. Og har i lange perioder sådan set været ret bremsende. Men så har jeg jo så måtte gribe fat i min gamle evne til ligesom at få en fornemmelse af, hvad det nok var. Og så gjorde jeg så det, ikke? Altså, det skal det ikke være? Det skal det ikke være. Nej, okay. Nej, men det er fordi, det har bare stilet om. Fordi jeg synes, det var sådan lidt kinesisk. Glimt af den allerinderste skat mellem to hjerteslag. Bringer der safternes kilde vel frugter af kun. Er den sådan lidt skarp? Synes du, den er skarp? Den er flot, men lidt skarp måske. Den rolle, vi har givet os selv, Moonjam, den er rimelig omfattende. Det kræver, at det er os på en eller anden måde. Det kræver det lige nøjagtigt det band, der gør det. Der er også en masse, hvad kan man sige, tekniske og moderne hjælpemidler, som vi betjener os af med den musik, vi laver, som er meget indarbejdet i forestillingen. Altså sådan mange komplicerede ting, som skal synkroniseres. Der er jo, blandt andet har vi lampens ånd, som dukker op med det hele, men som ikke er, hvad kan man sige, ikke er der fysisk i forestillingen. Den gode ånd er der ikke, men den kommer ligesom oppefra, udefra, fra himlen.
et godt bryst at være Alberte, når man skal styre de 156 kvadratmeter stof, der kendetegner ringens ånd. Altså, det er jo min debut på teateret. Det er jo det er noget andet, det der med at have... hvad skal man sige? Det er tingen fra Lune, Bamse og Kylling, bragt ind foran nogle mennesker, ikke? Altså, det der med at agere et eller andet, mens folk sidder og kigger på det, og alligevel skulle ikke se dem, altså koncentrere sig. Fordi når jeg står op på scenen og synger, når vi er ude at spille, så er det jo meget vigtigt, at jeg har en eller anden form for øjenkontakt, og hele tiden er klar over, hvor... Altså, hvor publikum er, ikke? Er de med og sådan noget her? Der må jeg ligesom faktisk lukke dem lidt ude, ikke? Det er noget nyt, det er svært og sjovt. Her har du trak mig ud af min søvn, lidt som du rørte mig. Det er min agt at fylde din drøm, tro mig, så lyder jeg. Mange ting, som gør, at, at det vil være anderledes. Dels så optræder vi i kostymer og er med i forestillingen. Vi spiller med i nogle af scenerne også. Og det, altså, det er rimelig uhøjtidligt og ret sjovt et eller andet sted at se en kapelmester i fuld turban stå og dirigere rundt med alt det her. Det er selvfølgelig utraditionelt, og det tager også brøden sådan lidt af det højtidlige, helt sikkert. Hold da op! Det var nummer tre, den tager jeg selv. De andre to kan I få her, grib. Hvad tror du, det er, der gør, at musicals eller musikteater, eller den her kombination af teater og musik, som er så populær for tiden, hvad er det, der gør, at det er det, folk vil have? Jamen, jeg tror, altså, jeg har jo en helt egen teori om det der. Jeg tror, at du har jo altid haft et publikum, som har været teaterinteresseret, men du har jo i allerhøjeste grad siden Beatles-dagen haft et publikum, som var meget musikinteresseret. Men jeg tror, en meget stor del af det publikum også har været svigtet musikalsk, især de sidste 10 år, hvor du har fået